Bum, så optager vi. Kom op. Okay, ham der, han er Zlatan, ham der. Ja, han vil gerne være Zlatan. Venter, hvis I ser flade på passiv, så ved I, hvad I skal. Ja, frispark. Gør det hurtigt! Hold det hurtigt! Kom! Vi skal aftale! Spring led. Ja. Kan vi få Anne overkommet til os? Jamen, Anne er jo udskift. Det er en dejlig varm pris, I har i dag. Ja, det er godt vejr i dag. Kæft, jeg er sgu da totalt nerver på, trods af, at jeg ikke er mig, der spiller. Altså, jeg ved ikke, hvad der sker. Det er mega styr på bolden. Ja, sådan halvt, ikke? Åh, mand. Første bold ude efter 2 minutter. Kan jeg vide, om vi... Nå, nej, der er ikke hjørne. Niklas. Den har også. Hallo. Hey. Helsingør, Kalder, Basse og Tobi. Så høj. Tjek nu jeres dagrum, ikke? Så går vi ikke kun til længeretten. God lyd, Niklas. Skal vise det. God leder. Kom igen, Niklas. Bare kort i øjnene der. Ja. Så, Holst. Hvad laver keeperen? Hold! Det ved jeg ikke. Man plejer så som tid, gør det? Jo. Det er fandme vigtigt, at vi får en chance til. Samme holdet.
Og den var god for kameraet, den der. Den var lige foran. Det er sgu godt lavet, min ven, det der. Tak for det. Ryk. Åh, hvad sgu godt med det. Hav op! Bille! Hjælp ham! Rolig. Ryk. Stå! Kom med i midten! Er jeg holdst? Det er bare sådan nogle, der bare stiller sig, og så står de bare og klirer sig, og så på ham der Zlatan, han laver et eller andet lort. Det er stor. Ja. Okay. Ryk, Kridt. Okay, han fløj, mand. Godt, Victor. Han kommer på ydersiden, Victor. Godt ind, O! Nej. Skyder! Offside. Den er god nok. Ellers, skyder! Husk anden bevægelsen, spiller vi på den. Godt arbejde. Godt defensiv returløb, gutter. Godt løs, Mikkel. Niklas. Godt arbejde, Helsingør. Kom, godt klar igen. Det er faktisk meget godt lavet, det der. Oha. Og jeg er nøjer. Kom ind og tryk ham. Hvor lader Stenner? Kom ned, gutter. Længere frem. Vi får hovedet, dommeren viser. Hvis Niklas nu lige trækker lidt længere ud, så vil vi kunne vende den på. Okay, shit, de losser bare, mand. Hold den i spil! Ja, vi
spiller på første række. Det er okay. Kom. Okay. Her er god klop. Hvornår er det, at god kort begynder ikke at give 10 minutter længere? Det gør det ikke mere. Hvad? Gør det ikke mere? Seriøst? Stærkt, mand. Så kan man lade være med at løbe og være bange for at få god. Eller Mark? Gule kort, det giver ikke 10 minutter mere, hvad? Gør det. Okay. Kom videre! Det står. Hallo! U19, det gør det ikke, gør det? Kom kommer det ikke. Hvad i første division? Hvad med der? Nej, første. Nej, tænker du på? Nå, men altså, rækken over os. Nå, det ved jeg ikke. Nej, men ikke set. Nej, jeg ved det, godt. Den der med Lyngby og CK. Nej, det er jo liga. Altså, vi er jo i anden division. Nå, er det så første division også liga? Ja. Ja, vi er i anden division. Roskilde, altså deres rigtige hold ligger vist i første division, tror jeg nok. Skyd. Se Tobi. Eller Jonas, kan du ikke lige hurtigt styre? Jeg skal lige finde min jakke. Prøv lige at holde den lige hurtigt. Lagt det altså. Godt kommet, Basse. Se nu, hvad holdt så. Oh shit. Kom. Ah, hvorfor er der ikke nogen der, altså? Hvor er det nu? Ja, kom. Kom. Hold!
den ind i muren på målmandens side. Kom på turbolden, højt! Kom på turbolden! Jeg nok er jo. Jeg nok er nede. Han sparker den her ind, 100%. Au. Ja, det er sådan, du sparker til Sredik, mand. Ja, det er sindssygt, mand. Ronaldinho. Ja. Det er ikke ræset. Ja, det er det. Det er sindssygt. Kom bare, der er ikke offside, de hænger! Kom med! Kom med, kom med, kom med! Husk badetøj. Der er jo cool. Har du ikke set, har du ikke læst det på en gruppe? Har du læst på gruppen? Har du ikke læst på gruppen? Nej. Hvad er det bare? Hvor er den læst, mand? Så er det nu, vi skal have solvand, hvis vi scorer. Ja. Er det solvand nu, Brønds? Det forløber godt. Hop for. Jeg må låne min pokke, hvis vi scorer. Jeg siger det til jer, hvis vi vinder. Jeg siger det til jer, hvis vi vinder. Altså, Madsen selv ikke bliver kørt til det. Til det bliver kørt til det. Kom, Madsen! Højre, kjøler, højre! Kom, kom, kom nu! Kom, Arne! Kom, Arne, togebriller og vild i hår. Spil fodbold med dem her! Kom, spil, spil! Rolig, Mikkel! Rolig, Mikkel!
Men hvor skal jeg hen? Jeg kan ikke trække det op, jeg synes.